Kan du lige fortælle, hvad har du været ude at lave? Jeg har kørt markræs. Er det sådan, at man plejer at køre markræs? Kommer man til at se sådan ud af det? Nej, det plejer man ikke altid. Hvorfor blev du det her den her gang? Fordi Kim gjorde det, og så vil far bare også gøre det. Hvad kørte I igennem? Vand. Kim, skulle I lave buggy af den motor? Nej, den dør, tror jeg. Okay, det ser altså ikke ud til, at det var da kun en lille vandpyt, var det ikke? Nej, det var da et stort. Ja, det tror jeg det vist også. Hvordan? Det er fordi, vi kørte igennem mange. Ah, okay. Hvad skal du nu så? En øjeblik. Ja, god idé. Kan du hygge dig?